Hej. I dag skal vi lave en kort guided meditation, og det er i selskab med mig, Jasmin Lund. Start med at finde et behageligt sted, hvor du sidder dejligt eller lækker godt. Og begynd nu at lukke dine øjne. Langsomt mærk, hvordan du finder roen. Træk vejret ind igennem næsen dybt, så dine lunger bliver helt fyldt med luft. Og pust langsomt ud. Det må gerne komme lyd på. Og når vi puster ud, gør vi det igennem munden. Sådan her. Helt fyldt op med luft, og vi puster. Vi gør det en gang mere. Trækker vejret ind. Al den friske luft, der er, kommer helt dybt ind i lungerne, og vi holder lige vejret 2 sekunder, og så puster vi ud. Vi gør det en sidste gang. Træk vejret ind. Så vi ikke kan have mere luft ind i os, så vi holder lige vejret 1, 2, og så puster vi langsomt ud. Det skal være sådan, så vi kan mærke, at lungerne bliver fuldstændig tømt for luft. Nu finder vi tilbage til vores almindelige vejrtrækning. Bare lad kroppen trække vejret, sådan som den kan, helt af sig selv, uden at gøre noget. Bare registrer, hvordan kroppen trækker vejret helt af sig selv. Forestil dig nu, at der er en lille flamme af lys i midten af dig, og du bestemmer selv, hvor midten er i din krop. Måske er den i maven et sted. Forestil dig nu, at denne lille flamme af lys, den vokser sig større hver eneste gang du trækker vejret ind. Al den friske energi kommer ind i din krop, og lad den lille flamme vokse en smule. Hver eneste gang du trækker vejret, bliver den større og større. Og det er uden at gøre noget, bare lad kroppen trække vejret helt af sig selv. Og læg mærke til, hvordan flammen af det positive energi og lys breder sig. Den breder sig op mod brystkassen og ned mod maven. Langsomt kan du mærke den gå igennem og op på ryggen. Rygsøjle vivl for vivl bliver fyldt med lys. Lyset giver en følelse af glæde og af positiv energi. Da langsomt lyset breder sig op mod dine skuldre og nakke. Den breder sig ud i overarmene, albuerne, ned ad begge underarmene, helt ned til hænderne og fingrene, en for en. Lyset breder sig om mod halsen. Det breder sig også i nakken, og op ad baghovedet, helt op til toppen af hovedet. Det breder sig til ansigtet, og du slapper af i alle muskler. Læg mærke til, at din kæbe er afspændt. Det gør vi ved at have munden en lille smule åben, og tænderne bag fortænderne, tungen bag fortænderne eller i ganen. Langsomt breder lyset sig ned af dine hofter, dine underben. Det kommer ned til knæene, hele vejen ned til underbenene og fødderne, helt ned til tæerne, en for en. Læg nu mærke til, at lyset har bredt sig til hele din krop.
Nyd den positive energi, det skaber i hele din krop. Og gør dig nu klar til det om lidt. Skal du tilbage til det, du var i gang med før. Men du må vente med at åbne øjnene en lille smule endnu. Gør kroppen klar langsomt ved at bevæge dine fingre en lille smule. Og bevæg fødderne, tæerne. Måske har du brug for at strække dig også. Og når du er klar til det, så kan du langsomt åbne øjnene og fortsætte din dag med fornyet energi. Ha' en rigtig dejlig dag.